Hej og velkommen til flow-sekvensen, som er den første sekvens i vores landsstævne yoga. Og det er sådan, at vi har opbygget programmet ud fra, at vi arbejder med ildelementet, og vi starter som udgangspunkt i barnets stilling. Og jeg kommer nu til at stave stillingerne igennem, og du kan se videoen, hvor vi viser det, hvor det bliver mere legende og let og flydende mellem stillingerne. Men for at du skal have en fornemmelse af, hvordan stillingerne skal positioneres, så får du nu en stavning af dem, og du får variationer af de forskellige stillinger. Så du er placeret i barnets stilling. Du kommer gående ind og ligger i barnets stilling med armene langs med siden, når musikstykket starter. Og i den første del af musikstykket, så snart musikstykket starter, arbejder du dine arme frem til forkant på måtte. Og du placerer hænderne så bredt, som din måtte er bred, for jo mere plads du har over dine skuldre, jo mere vil du kunne sende skulderbladene ned langs med ryggen her. Så Charlotte, hun stimulerer armen ned i underlaget her, fingrene ned i underlaget, og sender skulderbladene lidt ned i sin baglommer, så hun får en lang nakke. Der skal skabes længde fra fingerspidserne ud til halen i den anden ende her. Så på indånding ræk dig frem, på udånding send halen til gulvet i det strækkende barn. Herfra lad du hænderne stimulere sig ned i underlaget og rækker dig frem til knæ 4 stående stilling. Og her skal du placere hænderne under skuldrene, så det kan være, at du skal flytte dine hænder eller dine knæ lidt. Så rækker du din pegefingers grundled, som er, Charlotte, vil du vise pegefingerens grundled her? Pegefingerens grundled, det er den, du stimulerer som en rod ned igennem underlaget, og fra den rækker du bagsiden af kronen på hovedet mod himlen. Så du får en fornemmelse af at være let og elegant over brystkassen. Så kan du sende hjertet lidt fremad, så du lader energien fra hjertet stråle fremad. Har et neutralt lændeposition og en stabilitet over dit skulderbælte. Herfra sender du hjertet fremad opad i konstilling, så du svejer din ryg maksimalt. Nu mærker du længde op igennem maven og forkortelse gennem din ryg. På udånding sender du navlen op mod rygsøjlen og hagen ind mod brystkassen, så du er rundt både over din lænd, over din brystryg og over din nakke. Og du må gerne sende navlen lidt ind på, mens I står her, og sende navlen op mod rygsøjlen, så I mærker, at I samler organerne på forsiden af kroppen. En gang mere. Indånding send hjertet fremad og opad, og mærk, at din ryg er stærk. Og på udånding send hjertet indad opad. Og mærk, at du både er rundt på langs og på tværs over ryggen her. Så finder du ind i en neutral position i knæ 4 stående. Det vil sige, at du har en neutral rygsøjle med et lille lændesvej, stabilitet over skuldrene og et lille nakkesvej. Her fra stillingen skal vi nu arbejde med 3 forskellige små bevægelser, som du valgfrit kan vælge imellem. Du kan vælge 1 eller 2 af øvelserne, og jeg staver alle 3 til at starte med. Så den første er en simpel diagonal bevægelse. Så du har aktive hænder, du har aktive underben, og se om du kan forskyde din vægt, så du har lige meget vægtbæring på hænderne og på benene. På indånding rækker du den ene fod bagud. Den ene fod, ikke hånden endnu, den ene fod bagud. Og her skal du prøve at se, om du kan lade tæerne pege lige ned, så du ikke udad drejer din fod, men drejer tæerne lige ned mod måtten. Forestil dig, hvis der står et glas vand på toppen af dit bækken, at du positionerer bækkenet, så det er i en neutral position. Så finder du den modsatte arm og vender tommelen opad og glider armen fremad. Og som du kan se, så har Charlotte, hun har bevæget armen lidt ud til siden, for at få mere plads i skulderen til at sende skulderbladene ned i baglommerne her. Der er lidt bedre plads i Jettes skulder, så Jette kan mere holde armen langs med øret, og det må du mærke efter derhjemme, hvordan din organiske konstruktion er. Herfra tænker du længde ud igennem hælen og frem til pegefingeren. Og så sender du hånden og knæet i underlaget igen. På indånding modsatte diagonaler. Se nu, om du kan arbejde med begge dele samtidig. Så du sender foden ud og armen frem. Neutral position i bækkenet. Og styrken i din kårmuskulatur på forsiden. Så se, om du kan samle dine organer en lille smule sammen, og du mærker styrken i din kerne. Og sender begge dele ned igen. Og vi gør det lige en gang til. På indånding, ræk dig lang. Men styrk dit centrum. Og lad nu hovedet forblive højt, når du sender hånden og knæet ned i underlaget igen. Og modsatte. Indånding, ræk frem. Og hvis du kan mærke, at du vakler lidt, så kan du lege med at underdreje tæerne. Prøv at gøre det, damer.
Så det gør det lidt mere stabilt for dig. Men hvis du kunne tænke dig at arbejde mere med din kernemuskulatur, så undgå at underdreje tæerne. Og i stedet for, som Charlotte gør nu, prøv at løfte dit underben fri her, så kommer du til at arbejde lidt mere med balancen, så du kan progrediere alt efter, hvor du er i din praksis PT. Så sender du, og så går vi videre til næste, som er en modificeret væltet panda. Så øvelsen her handler først om at arbejde med en rotation over brystryggen. Så lad din højre hånd være aktiv i underlaget og bevæg din venstre hånd mod himlen. Og selvom du kan åbne brystkassen, så øvelsen her handler ikke om at få armen op. Den handler om at rotere din brystkasse. Så du skal se, om du kan få dit hjerte til at løfte sig mod loftet. Og herfra, ud igennem pegefingeren på gulvet, gror din arm op og i forlængelse. Så forskyder du nu din hånd ind under håndleddet og hele vejen igennem, så du kommer så langt som muligt ind igennem. Og prøv så, om du kan krible den hånd og kravle den. Og så placerer du den modsatte hånd op på fingerspidserne, så du hjælper dig selv om på bagsiden af skulderen. Og herfra skal du så have dit ben med. Og så gror benet ud igennem hoften, opad. Og nu skal du arbejde med at flektere dit fodled og sende hælen opad bagud, så du tænder din balle. Og i stillingen her kan du arbejde med balancen ved at løfte det underste ben fri af gulvet med tiden, når du har været i gang i en periode. Og så kan du glide benet tilbage og finde frem til alle fire, hovedet højt. Og finder igen din neutral position. Indånding, forlæng den modsatte arm mod loftet. Rotationen i brystkassen, så du kan åbne brystet. Og det er hånden på gulvet, det er pegefingeren på gulvet, der sørger for, at du åbner din brystkasse. Og på udånding sender hælen ned igennem underlaget her. Og så du kan lægge vægten frem mod din skulder, så du ikke lægger vægten tilbage mod dine ben. Modsatte hånd placeret på underlaget. Og så kan du prøve, så du kan rotere en lille smule mere bagud, og så sætter du benet på her. Og så sender du hælen bagud, opad, og overvejer, om du skal løfte underbenet fri af gulvet med tiden. Og så du kan finde skulderbladsnedtrækket på bagsiden, så du gør din ryg stærk. Og fra stillingen her finder du tilbage til knæ 4 stående stilling. Væltet panda i modificeret udgave. Hænderne placeret under skuldrene og hovedet højt. Sidste variation her er et sidestræk, som vi også laver i den siddende opvarmning, så du kan finde tilbage til den siddende opvarmning, hvis du skal arbejde lidt med det. I stillingen her underdrejer du din tær. Og hvis du ikke kan underdreje tær, så er det også en mulighed at lade være at gøre det. Så drejer du højre fod ud til siden. Nu har du højre knæ og højre hånd placeret på en lige linje. Nu skal du forflytte dit venstre ben ned på samme linje, og du kan kigge på afstanden fra din måttes bagside, om du er placeret i en lige linje. Så rækker du hofterne fremad, som om at du skal sende kønsbenet frem mod forkanten af måtten, og placere skulder over skulder. Og vær opmærksom på, om armen står under skulderen. Hvis den kommer for langt frem, kan du få lidt smerte i den skulder med tiden. Og herfra kan du række den øverste arm opad, og mærke en forlængelse fra den underste hånd til den øverste hånd. Men også en forlængelse fra lilletåen, som er stærkt funderet ned i underlaget, og op til kronen på hovedet den anden ende. Og herfra gror dit ben måske op til en balance. Flekter dit fodled og kig ned til din fod, om foden er parallel med måtten, så din lillefinger ikke stikker opad. Herfra kunne du eventuelt overveje, om du skal fange din ankel. Så bøjer du anklen, som vi også laver i den siddende opvarmning her. Fanger forsiden af foden. Måske flekterer du fodledet her. Måske er du nødt til at have spidsfod. Nu skal du lave en modstandsøvelse, så hånden holder godt fast på anklen, men du forestiller dig, at du nærmest fører foden ind i hånden. På den måde vil du skabe en bue i din ryg, så din hofte kommer fremad. Så der skal være en modstand nede i hånd-fod-samlingen. Og så finder du til knæ 4 stående. Og nu vælger du den af versionerne, du kunne tænke dig at lave. Kunne du tænke dig fod i gulv? Kunne du tænke dig eleveret ben? Kunne du tænke dig at fange anklen? På indånding, ræk foden udad, ræk armen opad. Placer dig i den version af øvelsen, som du synes, der kunne være aktiv for dig. Send skulderbladene godt ned og bred brystet ud. Overvej, hvad det bagerste ben skal. Skal det være underdrejet? Skal det være spidsfod? Skal foden være i gulvet?
Det kunne også være, at den øverste arm her, den lige så stille laver en sideforlængelse op mod øret. Så du peger håndfladen ned mod gulvet, og så drejer du hovedet og kigger op i håndfladen, som om håndfladen var et spejl. Så du får forlængelsen fra lille tåen op igennem kronen på hovedet, og så finder du ned i din knæ 4 stående stilling igen. Så variation 1 var diagonalen. Ja, det vil du vise diagonalen. Variation 2, Charlotte, modificeret væltet panda. Med eller uden ben, med eller uden underben. Variation 3, sidestrækket, Jette. I de 3 variationer, du kan finde der. Og find dine kernemuskler. Mærk, forsiden må gerne være stærk, selvom du er i en forlænget stilling. Og så finder du frem. Og i vores flow, der vil vi bevæge os sådan organisk rundt imellem 1 eller 2 af øvelserne, så du skal vælge 1 eller 2 af øvelserne og finde ud af, hvordan dit åndedræt passer ind. Så prøver vi at se, om vi kan finde os til rette i hinanden, sådan så vi kan mærke lidt, at vi flyder lidt ind og ud imellem stillingerne, og når de her 1-2 stillinger er færdige, så mødes vi i tuck-toe-stilling. Så underdrej din tær og bevæg dig til tuck-toe. Og det vil være meget tydeligt i musikken, hvornår du når hertil. Tuck-toe-stillingen. Hvis nu dine tær begynder at skrige til himlen, så må du rette dem ud til spidsfod, og så kan det være, at over de næste måneder, hvor du øver den her praksis, at du efterhånden vil kunne sidde længere og længere i de underdrejede tær. Så hvis damerne begynder at se lidt anstrengte ud i ansigtet, så er det fordi, de måske skal rette tæerne ud. Så rækker du armene ud, så du faktisk har det siddende bjerg, vender håndfladerne fremad, glider skulderbladene godt ned ad ryggen, og mærker bredden over brystet. På indånding rækker armene udad opad, og lad hænderne samle sig på toppen. Og på udånding, bidestilling. Herfra folder du armene ud på tværs, så du mærker en åbning af brystkassen. Her kan du nu glide armene til det, der er ørnens arme, eagle arms. Og her er en variation. Charlotte laver variationen bedestilling med forflytning. Og herfra aktiverer hun håndroden ind i hinanden her, eller håndryggen ind i hinanden, så du mærker, at du løfter brystet og samler skulderbladene lidt. Så det er en variation, hvis din skulder ikke kan lave ørnens arme, som Jette har her. Indånding, ræk albuerne opad. Udånding, ræk albuerne ned mod navlen. Så du flyder imellem de 2 stillinger, tilpas med dit åndedræt her, så du fusionerer åndedrættet og den her fine organiske bevægelse. Fra stillingen her skal du nu finde ind i knæ 4 stående stilling. Og du placerer hænderne under skuldrene til at starte med, så du finder tilbage i sådan en hovedet højt, lille lændesvej, aktive fødder og hænder. Så går du hænderne lidt frem eller knæene lidt tilbage, så du får en større afstand, cirka 10 cm. Og igennem pegefingerens grundled rækker du halen op mod himlen. Starter i mikrobøjet knæ, måske makrobøjet til godt op på tær, så du kan finde ind i dit lille lændesvej, så du finder fokuset i rygsøjlen af at holde halen højt. Det kan være, at du med tiden kan sende hælene i underlaget, og det kan være, at du med tiden kan strække dine knæ mere, uden at du kommer på kompromis med at runde din ryg, så du stadigvæk har sådan en fin baseline gennem din ryg her. Fra pegefingerens grundled skal du nu hvirvel for hvirvel rulle dig frem til en håndstandsplanke. Og når du kommer i din håndstandsplanke, så prøv at mærke efter, at du er stærk på din forside, så du ikke kommer til at hænge i din planke, så du ligesom er en lille smule genert i din hofters forkam. Og rækker igen tilbage halen mod himlen og finder omvendt V eller nedadkiggende hund. Herfra går du hænderne ind til fødderne, eller fødderne frem til hænderne. Nu er du i fuld foroverbøjning. Fuld foroverbøjning, som i grunduddannelsesmanualen hedder fuld foroverbøjning A. Du kan nu enten vælge at finde dine rygmuskler og arbejde med ryggen, eller du kan placere hænderne på knæene og støtte dig i dine knæ til at finde ind i 90 graders vinkel, eller det, der hedder foroverbøjning B i virkeligheden. Og nu mærker du styrken i din ryg, så kan det godt være, at du kan slippe dine arme. Og så kan du bevæge armene udad og opad, samtidig med, at du stimulerer fra dine fødder over dine hænder. Og så glider du hænderne ned foran hjertet,
og videre ned langs med siden og folder dig ud til bjergets stilling. Står med lige meget vægt på forfoden og på hælen, så du mærker dit alignment fra din mellemfod op igennem kronen på hovedet. Længden fra hovedet ud igennem fingerspidserne og længden fra hælene op igennem kronen på hovedet. Ånder ind igennem bund og sider og top. Ånder ud og slår rødder igennem dine fødder. Og så er du klar til at se den næste sekvens.